Jamen nu får vi lavet vores regnskab igennem DLBR Seges, og derfor vi får lavet sådan en business check der med producenter fra 750 søer og ned efter der. Og der kommer vi så ud med den laveste foderomkostning per produceret gris. Det er noget godt foder, vi fodrer med, og som gør, at grisen performer, og det er det, der ender op i en lav foderudgift. Foderdelen, det lader vi ved af om, og så står vi for fast. Det er egentlig lidt med den kurs der. Og det er jeg helt tryg ved. Altså, nu har vi egentlig gjort i mange år. Det er også derfor, vi selvfølgelig vi lægger alt vores hand i VA, fordi at vi kan se, det er selv første gang, at vi har lagt godt der. Altså som udgangspunkt, så går vi sådan mest efter kvalitet. Jeg spørger faktisk aldrig til prisen. Der er nok ingen tvivl om, at vil man have kvalitet, så er man også nødt til at skal give lidt mere. Men jeg synes, det er mit indtryk i hvert fald, når man anvender det med VA, der, så følges det af. Altså man får det, man betaler for.